Hej, i dag skal vi vise lidt om planen på den her server, som hedder PP. Ja, og det er en god video. Det vil jeg love jer. Rigtig god, rigtig meget god. Husk at se Robin Samsø. Og ja, husk at se Robin Samsø. Det er godt for jer. Ja, det er rigtig godt. Nå, men vi skal vise, hvad man kan inden på den der. Vi starter lige med at tage en diamanthakke. Diamond-hakke. Diamond. Nu er det sådan en. Rasmus, kan du ikke lige slå dig til survival, så jeg lige kan drikke dig med det her syge svær? Nej, vi skal vise, hvad man kan. Kan du ikke lige vise folkens, hvor meget enchanted det her svær det er? Jo, det kan vi godt efter. Super pickaxe. Ja, jeg giver den lige. Har du plads på dit inventory? Måske, jeg kigger lige. Jeg skal bare lige. Sådan. Nu skal I se, hvor syg den her hakke er. Stop med det der. Prøv lige at vise dem, hvor sygt det er svært det er. Okay. Prøv lige. Her. Så, prøv lige at bygge en weather, Andreas. En hvad? En weather. Nej, jeg gør mig bare til... Ja, bare prøv lige at gøre det survival, ja. Ja, survival. Nul. Sådan. Der, Sådan. Det var lige vise dem, hvor højt enchanted den er. Prøv lige at gå ind på den. Ja. Er ikke bare sygt? Det var mega sygt. Ja. Hallo, jeg får... Ved du hvad? Jeg får 64 af alle dine stacks. Hallo, ved du hvad, jeg kan lide Rasmus? Nej. At du har det der hvide troldskin. Ja. Altså, jeg kan bare se på den der røde skærm, at du bare står sådan en trold foran dig. Ja, skal vi vise, hvad mere kan? Ja, jeg Du vil skal bare gerne... skrive TP Rasmus Juhl. Nej, jeg skal lige... Okay, jeg prøver at vise den her. Skorstræk. Prøv lige Rasmus. Ja. Hvor er du lige nu? Jeg skal lige have lavet den ned. Hos B. Jamen okay. Det skal bare være TNT det her. TNT. Jeg lavede den bare i 10 for at den ikke kommer til at crashe, når det så det. Så. Nej. Så er det lavet en blok. Diamond. Så kan også... Er det ikke TPA? Nej, det er bare TP. Okay. Så kan også skrive nuke. Så. Jeg kan også bare skrive nuke hele tiden. Altså, det ødelægger ikke noget, hvis man var i liv, vil man dø. Så kan man også tage en command block. Vi kan også tage en command block og sætte et håndtag og skrive PC. Jeg er teleportet. Ja, og så skal vi skrive hej alle sammen. Hvad? Koster et PC. Hej. Så BC, så hvis vi trykker på den, så står der broadcast her. Så kan du bare stå sådan her. Hele tiden. Hele tiden, ikke mere. Rasmus. Vi kan også se, Andreas, må jeg lige prøve noget på dig? Nej, ikke lige nu. Lige her. Jeg kan også gøre sådan her. Ja, der. Her. Vi kan også bare sætte creeper ihjel. Og jeg skal bare lige vide, at jeg er ikke den hurtigste på tastaturet. Så I må gerne skrive ned i kommentarfeltet. Du er ikke den... Jeg er ikke den hurtigste. Du er rigtig sød. Rigtig sød. Jeg skal du have tak for. Det der, jeg skal nok. Jo, så først på World Edit. Vi prøver hvor sætter den der command block. Den er der over. Jeg prøver lige at bruge... Hvor er det? Jeg er bare på den.
Jeg prøver lige at skrive... Må jeg gøre det? Ja, det må du gerne. Hvor Den er... Trykker. Der. Vi prøver lige ødelægge noget bjerget her. Koster sæt 0. Kan de egentlig se min skærm? Det er så... Hvad laver de? Seriøst, du skal ikke nuker du. Og så kom lige... Prøv lige at komme ned til mig. Jamen, I kan se det. Ja, der. Fordi, jeg skal lige skrive mig game mode. Så skal du prøve at tænde den imens. Okay. Ej, du skal... Nej, fordi at, de skal lige se, hvor... Jamen, tænd. Jeg kigger bare op i luften. Okay. Er I klar alle sammen? For nu kommer det til. Og jeg dør også. Det går meget. No. Ja. Der døde jeg så. Ja. Nå, men det var alt for denne gang. Ej. Og husk nu at se Robinson, så det er godt for jer.